Der bliver solgt millioner af litre af det hver dag. Og det findes i mange varianter. Cola selvfølgelig. Men er det virkelig vigtigt, hvilket mærke colaen har? Og kan vi kende forskel på dem? 2 eksperter vil undersøge sagen ved at blindteste 5 forskellige varianter. Første ekspert er Simon på 14 år, der drikker cola hver dag. Jeg drikker cola næsten hver dag, så jeg ved, hvordan en rigtig cola skal smage. Anden stjerneekspert er Jonas Reimann, der har en kritisk smag over for cola. En god cola er en cola med en god sødme, men også en syrlig nuance. Eksperterne skal smage følgende colaer: Pepsi, Pepsi Max, Coca-Cola, Coca-Cola Zero og Frem Cola. Vil de kunne smage forskel på dem, og vil de kunne gætte, hvilke cola der er hvad? Ja, det må så være en af de mere bitre. Det er en normal cola. Nu er en Pepsi, tror jeg. En Pepsi normal. Ja, den er meget sød i det. Jeg ved ikke. Det må være en Coca-Cola Zero. Er det en Pepsi? Et syrligt. Det er en Ja, og det må være en Coca-Cola. Frem, er det ikke? Den smager. Ja, meget stærkere smag. Ikke så sød. Jeg synes, den var lidt... Jeg tror, det var Pepsi. Det er Coca-Cola, den her. Den er rigtig sød. Det må være Pepsi Max. Det er sikkert en 7 gange om ugen drikker jeg den her. Cola Zero.